Efteråret det er også tiden, hvor de kønsmodne ål forvandler sig til det, man kalder blankål, og i millionvis søger ud af vores farvande for at sætte kurs mod Sargassohavet, en tur på over 6.000 km for at yngle og dø. De ål, der bliver tilbage, det er de såkaldte gulål. Og nu skal I se en gulål, som er betydeligt mere gul end normalt. Det er Freddy Fugt Andersen, Nykøbing Falster, som fortæller, at den er fanget i en ruse i Guldborgsund. De gamle garvede fiskere på stedet har aldrig set sådan en ål, før tilføjer han. Nej, det tror pokker. Åleforskeren Jan Boetius fra Danmarks Fiskeri og Havundersøgelser fortæller, at det er uhyre sjældent med sådan en kanariegul ål. Jan Boetius anslår, at højst 1 ud af 10 millioner ål ser sådan ud. Og forklaringen på, at en gulål kan blive så gul igen, det skyldes, at den mangler de sorte farvestoffer i sit skind. Og da åleskind kun har 2 farver, gult og sort, så er det jo klart, at når den sorte mangler, så må den gule slå igennem for fuldt drøn. Birgit Jacobsen, Villagade i Vamdrup, står i spidsen for et rask lille familieopgør med sin svigerfar. Hun skriver, vi er en familie, der er uenige, for min svigerfar påstår, at ørntviste kan flyve, men det tror den øvrige familie ikke på. Og der kan jeg straks bilægge de stridigheder der i øvrigt til fordel for svigerfar. For ørntviste, de kan skam udmærket flyve. Det er bare sjældent, de gør brug af den evne, men hvis det sted, hvor de opholder sig på i øjeblikket, ikke rigtig passer dem, så kan de altså tage til vingerne og slå sig ned på et mere ret sted. Her har vi prøvet at folde vingerne ud på en ørntvist, sådan at vi kan få det sjældne syn og se i ro og mag. Ørntvistens flyvevinger, de er virkelig meget smukke, men de er også usædvanligt store. Og for at kunne få plads til dem under de små dækvinger, så skal de pakkes og foldes sammen, omtrent lige så omhyggeligt, som man pakker og folder en faldskærm. Og til det arbejde, der mener man, at ørntvisten bruger sin tang. Den tang, som jo i øvrigt er det mest iøjnefaldende og det mest spændende ved dyret. Man har ikke mange år gættet på, hvad den egentlig anvender sin tang til. Og der er noget, der tyder på, at her står vi virkelig over for et godt stykke universal værktøj i dyreriet. Den kan altså som nævnt bruge tangen til at pakke vingerne, både når de skal ud og når de skal pakke sammen igen. Handen kan også bruge sin tang til at fastholde hunden under parringen. Den kan bruge tangen til at, til at fange bytte med, og den kan bruge den til at true med, omtrent ligesom krabben kan true med en klosaks. Vi har et par ørntviste gående hernede til det samme, og det kan være, at vi kan lave en lille rask demonstration af den der truemanøvre. Hvis jeg nu prøver at genere den store lidt, hvis sådan, ja, det er lidt svært, vil lidt godmodigt at klemme ham på hovedet, så kan man måske se, hvordan han at omgående krummer sin tang op og angriber mig. Jeg kan også faktisk mærke et lille bitte fint nap. Vi kan ved samme lejlighed vise forskellen på ørntvistens køn. Den kan man nemlig se også ved hjælp af tangen. Hvis vi nu lige kunne få dem lidt mere ud i fri dressur her. Hannens tang, den er nemlig meget stor, kraftig og flot svunget, ligesom denne hernede. Hvorimod hundens tang er betydeligt mere smal og elegant. Så det er altså en hund, vi har her. Der er også mange, der mener, at ørntvisten bruger sin tang til at bide hul i trommehinden i vores ører, når de nu er kravlet ind i øregangen på os. Der skal vi lige benytte lejligheden til at få aflivet den misforståelse. Ørntviste kravler ikke med forkærlighed ind i øregangen på mennesker. Hvis de kommer der, så er det fordi, de bliver forskrækket og i en fart vil søge et mørkt sted, hvor de kan gemme sig, og så vil de i øvrigt hurtigt opdage fejltagelsen og skynde sig ud igen. Og det er helt sikkert, at de kan ikke, hverken med tangen eller andre ting, bide hul i vores trommehinde. Den største skade, de kan gøre, det er, at de kan gnave lidt af afgrøderne i vores have, salat, frugter osv. Men det er jo i øvrigt også nok til, at ørntvisten bliver betragtet som skadedyr.